Nu. Første optagelse. Interview med Melanie til hendes teater, til hendes næste teater. Melanie Mikkelsen, hvor gammel er du? Jeg er 10 år gammel. Og hvor lang tid har du lavet teater? 3 år. Hvad for noget teater har du lavet? Jeg har lavet noget juleteater og sådan noget vildt noget. Og så har jeg lavet sådan noget hyggeligt et. Sådan noget vildt noget, hvad var det? Det var noget, der hed Sardintorsaften. Og hvad lavede du der? Der spillede jeg mor, men der var jeg bare i hovedrollen. Ja. Har du spillet nogle andre hovedroller? Ja, jeg har spillet 2. Jeg har spillet en pige i juleteateret, der var jeg en hovedrolle. Og så har jeg spillet sådan en, der blev fanget i Dracula's fange. Og der var jeg også hovedrollen. Hvad for en synes du har været den bedste rolle? Det tror jeg faktisk, jeg synes var Dracula's fange. Hvorfor det? Det var rigtig svært at forklare, men det synes jeg bare. Hvad er det næste, du skal lave med teater? Jeg skal på optagelses på Eventyrs-teateret snart. Det er spændende. Hvornår skal du det? I oktober. Ved du, hvad du skal lave nu? Nej, det ved jeg ikke endnu. Hvordan finder du ud af det? Jeg kommer op på prøve. Det bliver spændende. Ja. Det glæder vi os til. Ja. Hej hej. Hej hej.